at Christian Majdal Buhl i Bagende Sol og foran et veloplagt publikum var Sau EU's det første band til at indtage orange scene på dette års Roskilde Festival. Det var en tydeligt rørt Martin Hedegaard, som udgør frontmanden bandet Sau EU's, der stod i aftensolen og skuede ud over menneskehavet. Og i sin eufori kunne han da heller ikke dy sig for at både krodsurfe og smide t-shirten. Læs også, vildt stormløb om pladser til Eminem på Roskilde, det er ungse en af lige for time. Og vildskaben var noget, der faldt i god jord hos både anmeldere og publikum. BT kvitterer med 6 stjerner for en vokal i verdensklasse, og Politikken mener, at han fik orange scene til at svælge. Det var noget for sig. Han går på scenen og leverer et fantastisk show, siger Victor Skøt Lenstrup, der befandt sig i det ekstatiske publikum, som trampede i støvet i takt til den storslåede popmusik, som Sau EU's står for. Nu har jeg været til en del åbningskoncerter efterhånden, og jeg har ikke oplevet noget lignende. Han kan noget på scenen, som ellers tager rigtig mange års erfaring, siger Victor Skøt Lenstrup, der anbefaler alle at høre Will Sumbo de Save Us. Sau EU's, Will Sumbo de Save Us, det er Martin fra Sau EU's, hvis koncerten skulle være løftet til endnu vildere højder, mener Victor Skøt Lenstrup, at man med fordel kunne være startet endnu hårdere ud, end det var tilfældet onsdag aften. Han startede med en af de nye sange, og derefter spillede han også en af de mindre kendte sange. Så det tog lige lidt længere tid at få publikum med sig, end hvis han havde startet med en af sine bangers, siger han, mens han alligevel påpeger, hvor stor en oplevelse koncerten var. Victor Skøt Lenstrup har været fan af Sau EU's længe og har også set DR3-dokumentaren Martin uden X med stor fornøjelse. Foto, Christian Majdal. Copyright DR. Det, at han kan klare sig foran så mange mennesker, siger virkelig noget om hans format, siger han inden han fortsætter. Når man ser ham lige her i dag, så er der kun én Martin, og det er ham fra Sau EU's, siger Victor Skøt Lenstrup med henvisning til, at Martin Hedegaard i mange år har været kendt som Martin fra X Factor, efter sin sejr i den første sæson for 10 år siden. Sau EU's åbnede orange scene på Roskilde Festival med publikumsfavoritter som Levitate ME og Himalaya. Foto, Kasper Mogensen. Copyright DR, har kendt ham siden X Factor, siden debuten som Sau EU's i 2015 har Martin Hedegaard udgivet et album og en EP, som også var der. Sangene fra aftenens koncert var hentet fra. Og det var åbenbart nøglen til at blæse Roskilde Festival omkuld. Man fik kriller i maven, fordi det var så godt. Han fik hele publikum op at stå og hoppe. Man blev blæst væk, siger Malene Brøndsby fra Herlev. Læs også, varmt og ubehageligt. DR2's populære vejrvært giver dig en udsigt for Roskilde. Hun så koncerten med veninden Frida Jensen, der på trods af Sau EU's musikken også havde Martin Hedegaard X-Factor-eventyr med i baghovedet under koncerten. Man har set Martin vokse op. Man har kendt ham siden X-Factor, så hele historien bagved gør, at man føler ekstra meget med ham. Man kunne se, hvordan han slet ikke kunne være sig selv af lykke oppe på scenen. Og det kunne man mærke ude i publikum, Frida. Frida Jensen er 20 år fra Virum. Hun var særligt rørt af Martin Hedegaards følelsesladede reaktion på publikums opbakning. Foto, Kasper Mogensen. Copyright DR, tilgivet for at krodsurfe sammen af veninderne enige om, at højdepunktet ved koncerten var, da den 25-årige sanger bevægede sig ned mod publikum og tog en svømmetur på publikums hænder i et spektakulært krodsurf. Jeg blev meget overrasket, da han hoppede ud og krodsurfede.
Det havde jeg virkelig ikke forventet. På Roskilde må man jo officielt ikke crowdsurfe. Men når han gjorde det, så synes jeg, det er okay. For det er jo en drengedrøm for ham, og man kunne se, hvor fedt han synes, det var. Og det smitter jo, lyder det fra Malene Brøndsby. Malene Brøndsby stod langt oppe foran koncerten og var blæst bag og over af den vilde koncert. Foto, Kasper Mogensen, copyright DR, og selvom begge veninder havde haft en vild koncertoplevelse, så efterlyser Frida Jensen, at der havde været mere sceneshow. Jeg holder jo meget af, at der måske foregår mere på scenen end bare en mand i en sort trøje. Han tog den jo af, men der måtte godt være mere kapov. Læs også, radiovært giver råd til forsigtige festivalsgæster, slå jer løs, det er du også for livet. Men det var Malene Brøndsby ikke enig i. Jeg synes, det bliver mere intimt, når han står alene på scenen med sit band. Så er det mere fokuseret på dem end alt muligt tjubans. Til gengæld kunne de blive enige om, at Watch the World er stedet at starte, hvis man vil føre Scott ind i Sao EU's univers. Sao EU's Watch the World.